Vi fortsætter på vores vandring ud af den røde rute her, og er kommet til nogle helt andre svampe. Det første, vi gjorde, det var at advare mod fluesvampene, at du fortalte, hvordan man genkendte dem, så man kunne undgå dem. Men nu er vi kommet til nogle helt andre. Hvad er det, der står her? Jamen, jeg vil faktisk sige, at jeg fik øje på sådan en halv krydderbolle herovre under en stor bøg. Det ligner den faktisk. Ja, det ligner. Selve svampen ligner sådan set ude fra skovstien her en halv krydderbolle. Ja, ja. Og i modsætning til vores fluesvampe, så har den her svamp rør under hatten. Det er altså en rørhat. Prøv lige at forklare det med rørene. Det er rørene er faktisk hule rør, der sidder op under selve paddehatten. Ja. Og ud af rørene, der drysser sporene. Ja. Ligesom lamellen drysser sporer ud af et lille basilie, ja, så drysser rørhattens rør sporer ud af selve røret. Og her kan jeg se, vi er ude i noget, hvor man umuligt kan tage fejl. Lamellerne er en sag, og rørene er noget fuldstændig andet. Fuldstændig. Den halv krydderbolle, jeg har her, det ligner en rent faktisk. Ja, det gør det. Det er en rørhat, som vi kalder brunstokke. Selve stokken, den er smal, hvor den går på hatten, men er for tykket nede ved selve skovbunden. Og her har jeg taget den fuldstændig op. Det er jo et vigtigt, når man tager rørhatte op af skovbunden, at man får hele bunden med. Så skærer vi så... Man ødelægger ikke... Overhovedet ikke. Nej. Myceliet, altså svampe, rodsystemet, det bliver nede i skovbunden. Det er faktisk meget vigtigt, at man får det hele med. Det med sådan at save dem over ude i skoven, og lade sådan nogle stappe stå tilbage, altså lade knoldene stå tilbage, bunden af rørhattens stok. Det er en dårlig idé. Det giver faktisk bare grobund for, at nogle andre svampe, de æder sig ned i den her landingsbane og æder sig ned i mycelie, altså rodsystemet af rørhatte. Det er en dårlig idé. Så man skader svampen? Man skader sådan set svampen. Okay. Du tager den fuldstændig op, som vi gjorde her. Ja. Skærer vi bunden af med vores svampekniv, og så flækker vi den lige på langs. Ja. Op igennem her og ned igennem krydderbollen. Ja. Og prøv så at se her. Så kommer der faktisk det fineste svampekød frem. Ja, for sandt. Man kan tydeligt se de gule rør, der i øvrigt blunder ved tryk, de blunder, når man rører dem. Det er meget skægt, fuldstændig blå. Dem skræller man af, og så er det kun selve kødet i selve paddehatten, man bruger. Så er det klart, at den her, den er gnavet en lille smule af noget, der hedder svampe, myggelarver. Det skærer man fra. Man skærer simpelthen stykkerne ud som små lavkagestykker, skærer rørene fra, skærer eventuelt svampe, myggelarver, gnav fra, og så har man det reelle kød tilbage. Det er det, man kan stege på en pande. Okay. Okay. For den brunstokke rørhat er en meget fin spisesvamp her i Hammerbakker, og så er der det helt specielle og det gode ved rørhatte, at der findes ingen dødelig giftige rørhatte her i Nordjylland. Længere sydpå i Jylland, der findes der blandt andet en, der hedder Satans rørhat. Den er ikke fundet heroppe nordpå endnu. Den er svagt giftig. Det er ikke sådan, man krasser af, ligesom en fluesvamp. Men det gode med svampeplukning her i Nordjylland, det er, at der findes ikke dødelig giftige rørhatte. Der findes nogen, der ikke smager så godt, blandt andet den, der hedder gallerørhat. Måske finder vi en undervejs, men den brunstokkede her, den er god at bruge som en bisesvamp, og den samler vi ind i dag.